Hvad så der, Johnny og John G her, og vi er klar med noget nyt, eller det virker måske bekendt, men det er TNT Run, hvor at man kan slå hinanden, og det er ikke så rart, man tager rimelig meget skade, men man regenererer forholdsvis hurtigt, men ikke alt for hurtigt alligevel, så det er ikke jeg så smart. Jeg var det? Ja. Er du galt en biggie mus? Ej, så kan du lære det. Jeg går, min taktik, det er sådan, faktisk ikke rigtig at slå så meget, jeg tror kun, når, det er kun når der er få blokke tilbage, det er smart at koncentrere sig om at slå. Jeg ved ikke. Jeg fik at vide, at det er en god idé at løbe, og ikke at sprinte. Jamen, det gjorde jeg også lidt sidste gang, vi spillede det, men Så det gør jeg lige nu, og så løber jeg i 5, hvilket nok er en kæmpe dum idé. Det tror jeg ikke er smart. To be totally honest. Jo, jeg er klar at frise af. Jeg er den bedste i verden til det her. Klarer du friser? Jeg er klar at friser. By the way, hvem er så Johnny, og hvem er så Johnny J? Eller Johnny G, fordi jeg vil faktisk gerne være Johnny G. Mm, så kan du være ham. Ja. Din skitser. Wow. Wow, nej, jeg ved ikke, hvorfor jeg røg ned der. Fordi jeg ikke ramte en blok, men jeg prøvede sådan at lave et lille cut, og det var ikke så smart. Cut. Men jeg tror faktisk, det var smart at falde ned på det tidspunkt, så jeg lavede som om, at det var smart. Ja, ja, præcis. Men jeg tror det måske lidt, fordi det var ikke, det var, altså, der er ved at være rimelig tomt hernede med blocks i hvert fald. Eller heroppe. Jo. Er du på øverste? Ja, det var jeg lige før. Hvor er du nu? På næste øverste. Og der er jeg også. Er du? Ja. Men mindre jeg falder ned uden at bemærke det. Jeg kan ikke se det. Jo, derovre er du. Hvilket ikke skulle undre mig alligevel, hvis det var, jeg var faldet ned uden jeg at bemærke det. Jeg kan se det, jeg kommer over til dig nu. Nej, lad være. Faldt du lige ned? Nej. Nu gjorde jeg. Oj, og jeg var ved at falde to gange ned, men det gjorde jeg ikke. Sådan der. Nice. Det var smart af mig. Taktisk klogt at falde ned der. Jeg er taktisk stolt. Åh, shit, mand. Jeg faldt hele vejen ned på grund af, at der var en eller anden tart, der slog mig. Nice. Jeg er taktisk stolt af dig, Andreas. Er du taktisk stolt af mig? Fuck, det her er noget, det er noget lort. Det her er noget lort. Jeg faldt også ned på nederste lag. Gjorde du? Yes. Det var fordi, at jeg kom til at sprinte, og så prøvede jeg at stoppe med at sprinte eller et eller andet i den stil, altså. Og du kan huske, du har double jump, hvis det bliver nødvendigt. Nå ja. Men hvornår får man nogensinde brug for PvP i det her? Det gør man nu, Kova! Det er nu! Det er nu, det er nu! Nej, lad os lige tage ham herud. Nej, Kova! Din kæmpe tårt, du tog mig ud! Jeg tog dig ikke ud. Jo, du løb lige ind foran. Jeg har slet ikke råd til at tage folk ud på dates og sådan noget. Fucking hell, mate. Du skal ikke slå mig! Og så falder han selv ned. Fuck, er det nu, det? Vinder du? Der er en tilbage ud over mig. Og nu er det sådan der. Okay, skal jeg se, hvor han er henne? Han er på samme lag som mig, ikke? Nej, han er på næste øverste. Okay, så det er jeg ikke så fan af, men det er fint nok, jeg kan godt holde ud. Det er ikke sådan, at han snyder eller et eller andet. Nej, nej, ikke så vidt. Altså, ikke, jeg har ikke set noget snyd indtil videre. Han er bare ret god. Og så har han jetpack. Nå, ligesom mig. Åh, jeg vil lige bare hoppe ud over, fordi min... Nej, han snyder ikke, han er bare rimelig god. Jeg er flækket ned. Flækket ned? Jeg faldt ned. Another one? Another one? Another one. Så er vi klar til endnu et spil. PvP TNT, PvP TNT run. PvP TNT, diddle-diddle. Og det er altså et meget lille Marborino. Ja, det er, men det er ret hyggeligt. Det er rimelig højintens. Wow, yeah. Fuck, det lækker det her. Jo, det gjorde jeg. Jeg slår på alt, der har en puls. Nice. Okay, det er det. Okay, Kova, ikke nu. Jeg røg 3 ned, mand. Jeg så bare en person i mit ansigt. Jeg røg 3 ned. Din nice. Fucking mand. Seriøst, faldt du 3 ned? Ja. Det er lidt nyttet. Det her, det er et af de lidt mindre maps. Ja, der kan man godt. Der kan PvP virkelig betale sig her. Nej, jeg prøvede at redde mig selv, men det gjorde jeg ikke. Hvor langt ned? Jeg faldt ned. Gjorde du? Ja. Kova er en dum en. Wow. Jeg prøvede at redde mig selv med double jumping. Ja, det var ikke så det lykkedes ikke. Det backfired rimelig hårdt. Nå, ja, jeg tror ikke rigtigt, der var sket den store forskel på, hvad der ligesom ville være sket alligevel. Okay, du render bare rundt heroppe og spiller lækker, eller hvad? Fuck, du snyder. Fuldt lækker, mand. En gang lækker, altid lækker. Hey. Wow. Hold lækker. Åh, penis. Lad nu være med at falde ned nu, for din kæmpe nøb. Er jeg den øverste? Ja. Er jeg? Det tror jeg helt selv. Nej, det ved jeg ikke. Måske? Nej, der er to players, der er en nede.
Vinder jeg, Kove? Ja, ja, du vinder. Har jeg chancen? Jeg har chancen, ja. Der er en, der lige faldt hele vejen ned. Tror jeg. Men mindre det er en spektator. Det var nok en spektator. Ah, fucking poop. Jeg tror, jeg vandt! Jeg vandt! Hvad fuck skal der ske? Det her spil er korrupt. Det er Kove robbed. Haha, sjov da. Oh bro, ho bro, ho bro, ho bro. Oh, nej, shit, en poop boy. Var det dig, jeg var efter? Det ved jeg ikke, jeg faldt ned. Jeg løb lige i hælene af en. Ja, der var også en, der løb lige foran mig, åbenbart. Au, der er en, der slog mig. Nu det var mig. Oh, der var en, der faldt ned. Ej, jeg faldt også ned. Hvad så du der sjovt ud? Du sådan gik og kiggede på mig og sagde, halløj. Om det altså. Tror du, det du var slet ikke passe det her. Det kan ikke passe i din massepande. Massefylde? Hvad? Hej. Med? Dejlig af mig. Wow. Jeg går altså efter the double. The double? Ja, du kan lave double jump, hvis du vil lave en double. Ja, men ikke på den måde double. Nå, der var ikke, der slog mig. Det var ikke særlig behageligt. Nej, der var også en, der slog mig. Det var ikke så lige rart. Der faldt jeg lige ned. Er du fuldstændig ret i, ikke? Cigaret i. What? Jeg føler lidt, at det der PvP er sådan lidt et overvurderet aspekt i den her version. Fordi man bruger det ikke særligt tit. Er det dig, jeg kan skue? Det er det netop ikke. Nej, for jeg er stadig op på nummer 2. Jeg er faldet ned på nummer nederst. Nummer nederst? Nummer nederst. Det er rimelig irriterende, jeg kan ikke rykke min musemåtte lige nu. Nu prøver jeg. Jeg prøver at gøre det. Det er derfor, jeg lige går lige ud sådan der. Fint. Hvor tit rykker man sin musemåtte? Og hvorfor? Fordi at den var helt langt væk. Så jeg sad sådan. Brr. Nå, du sad sådan. Brr. Nej, brr. Oj, der var en, der hoppede ned. Der var en, der jumpede donkey donkey dunk. Nå, donkey donkey donk. Donkey dick. Hvad? Nej. Nej. Jeg skal nok følge dig. Rød rødhed. Vi ved, du kan, du Superman, go Nuffy boy. Go Nuffy boy. Vi ved, du kan, du Superman, go. Det er rimelig dumt, jeg går sådan og prøver at tage alt det der herover ud. Det var sådan mit store moment. Jeg skal prøve at holde mig til sådan så få blok som muligt. Jamen, det er faktisk ikke engang lyve. Du er kæmpe dum, jo. Alt det, du gør, er bare kæmpe dumt. Jeg overvejer lidt, om jeg lige skal kigge ned og så prøve at se, om jeg kan falde ned lige foran en. Sådan, så jeg bare kan sige, surprise, motherfucker, og så. Skal jeg undersøge det for dig? Der er ikke nogen på det lag under dig, så det, ja, er sådan lidt. Det er rimelig dumt. Hvorfor er jeg så meget alene? Det er, fordi der er faktisk. Der står der en over mig, er der det? Det må der jo være, hvis. Ja, det er der. Han løber bare rundt. Han er rimelig iskold, eller hvad? Ja. Han snyder sig også. Eller også så brugte han lige sit double jump. Jeg er lidt i tvivl. Hvis han bruger double jump hele tiden, god, hvad så snyder han? Jamen, jeg tror ikke, han bruger double jump. Eller, jeg ved ikke. Jeg vil ikke sige, at folk snyder, medmindre han ligesom gør et eller andet igen. Men, Wow, shit, en poop boy, det her. Men altså, der er heller ikke fjernet særlig mange blokke øverst, så. Nej, det var fordi folk, de bare gik amok på hinanden. Ja, folk spiller det lidt under. Jeg gik også amok på en. Ja, det var mig. Det var ikke dig, jeg gik amok på. Nej, men det kunne det meget vel have været, for jeg var. Altså, han gør det meget godt. Hvis. Det gør jeg også, det er mand. Sådan, det er mand. Men han er stadig tilbage, ikke? Så. Er det er dig og ham. Er vi de eneste to? Ej, og så nedenunder mig, der er der bare også vildt meget. Så det her, det kan godt blive en maratonkamp. Ja, okay, der faldt han ned. Jeg faldt også ned. Nej, noget lort. Han faldt kun ned en ned. Nej, nu faldt han en ned igen. Men det er lidt mærkeligt. Det ser lidt underligt ud. Sigurd Børgesen, hva'? Jeg tror muligvis, han vinder. Det tror jeg ikke. Hvorfor er det, I kan finde ud af det her? Jeg kan overhovedet ikke finde ud af det. Det er ikke særlig svært, du. Nej! No! Jeg skulle lige ned efter, du sagde, at det ikke er særlig svært. Ja, jeg skal lade være med at sige sådan noget lort. Men det er faktisk, man skal jo bare. Men er han ikke herover, hvor jeg. Er han ikke over mig, cirka? Han er. Hvor er han henne? Han er væk. Han er to. Han er nok på ladet over dig, jo. Jamen det er han. Men er han også lige over mig? Nej, han er på den anden side. Herover, der hvor du er på vej hen nu, det er der han er. Det her hjørne herover. Ja. Så prøver jeg at tage tingene ud her først. Vandt. Når du vandt. Hey! Hey, du lavede lige the double. The double trouble. The double Johnny. Ja. Jeg er stadig live. Jeg ved ikke hvordan jeg faldt ned, men jeg er stadig live. Og de falder ikke væk under mig. Ja. Jeg blev født på et hospital. På anden sal i Magasin du Nord.
Okay, jeg var ikke lige klar over, at der var et hospital i magasin, det er norm. Men ved du hvad jeg ved? Det er, vi skal til at spille igen! En ny runde! Whoop, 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 whoop. Kan du lave the triple, eller kan jeg vinde the single done? Single done, det er sådan for Wimbledon. Wimbledon over PvP run. Jeg løber baglæns. Skrrt! Jeg løb lige ind i min egen. Jeg er nede som den første. Hvorfor er det også, du løber baglæns? Fordi at jeg er lidt for OP. Jeg er lidt for OP lige nu. Du er lidt for OB, hedder det. Odense Boldklub, Danmarks stolthed på Fyn. Hvide og blå striber. Det er jo så heller ikke rigtig noget at være stolt af, vel? Hvad? Danmarks stolthed på Fyn. Det er det, de siger. Vinder det ikke bare lidt om, at Fyn kun har et vejbump? Hvis det er den stolthed. Deres stolthed. På Fyn? Danmarks stolthed på Fyn, ja, det er ikke så... Men det kan jo også bare være, at de mener, at Danmarks stolthed er på Fyn, altså. Så kan jeg også sige... Danmarks stolthed i min baghave. Og ja. Så der var jeg næste på det her niveau. Ja, det tror jeg. Jeg falder rimelig langt ned. Jeg klarer mig ikke så godt. Jeg har begyndt at tale for meget med, om Fyn. Det er ikke Fyn så godt. Fyn er fin. Ja, men jeg er ikke så fin, når jeg spiller, samtidig med at tale om Fyn. Nice. Det gør mig ondt. Spis mig is. Korn med sirup på. Lolo. Med sirup som baggrund. Sirup med blomster. Sirup. Hvis der var sig med blomster, så er det sirup. Nå, oj, shit, en poopboy, der er en, der skubbede mig ned, mand. Nice. Sereno. Oh. Jeg faldt ned. Jeg prøver rigtig hårdt at tage en ud lige nu. Det virker ikke så godt. Er du på hvilket lag? Nederst. Nederst? Jeg er rimelig lort i den her. Ja, du er jo altid se bil. Og se bil, og se bil med min kattemil. Har du en kat, der hænger? Ja, tre af dem, ja tak, hey, hey. Jeg tror bare ikke, at du har nogen katte, har du da? Nej. Du har kun hunden, eller en. Ja. Det er korrekt. Lad os lige give korv en ny betydning. Nej, det skal vi virkelig ikke. Det er kæft. Hvor langt er du nede? Jeg er helt ude. Hvad? Hvad? Du er ikke helt ude. Jeg kan høre tastaturet. Du er meget alt for koncentreret til at være helt ude. Hvordan kunne du vide det? Jeg er altid skide koncentreret, når jeg bare sidder og venter. Og trækker vejret. Skal du koncentrere dig meget? Ups! Nej! Hvorfor skal du også sige sådan noget? Så stresser jeg bare alt for meget over ingenting. Er du røget ud? Nej, du er det. Jeg følger dig. Jeg følger dig. I follow you to my frihund. Lille Kova Bisse Musi. Kom så, Kova, vis du en kvinde. Det ved jeg ikke rigtig lige. Det er faktisk en rimelig irriterende lyd, kunne jeg godt lige hilse at sige. Kunne du hilse da han? Jeg kunne hilse lyden og sige, den er ret irriterende. Du løb lige ind i min kamera, du. Det er jeg glad for. Er irriterende? Kan du sige mig? Haha. Hej, mor. Wow. Jeg er ikke din mor. Og hun ser ikke mine videoer. Hvad ved du om det? Ja, det jeg snakker tit med hende. What? Du tager ikke engang minden. Det tror jeg vist også kun er det for det bedste. Der er en over dig, Kova. Jeg ved det godt, der er en masse under mig. Ja, det er der så ikke mere. Ja, jeg er død, hvis du skulle være i tvivl. Du er dead? Ja, ja, jeg er død. Jeg kan lige se dig nu, du er jeg dead. Er en rød bøde. Helt død. Hvis du spiller TVT, TVT, yes, TNT, PvP run. Det er dybt, bare dybt, bom. Jeg blander lige de to ting sammen. Wow, TNT. Der var en, der slog mig over. Tusind tak, maten. Det var så lidt, din ven. Nå, var det dig, din kæmpe bøse. Nej, det var bøse. Ikke mig. Det var ikke mig, Andreas. Andreas, det var seriøst ikke mig. Det var ikke dig. Sig det med blomster. Det var ikke mig. Hvor er du henne i verden, Aron? Nederste dag. Nå, du stod bare stille. Bare duk, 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 duk. Ja, jeg gjorde, hvad jeg bedste. Okay, hvordan er det allerede en, der kunne være død? Nå, det er nok blevet tæsket på sig. Jeg håber, der ikke er nogen, der falder hele vejen ned. Jeg er ikke noget på nederste lag. Nej. Nej, det er løgn. Jeg er på første lag sammen med dig, Andreas. Er vi de eneste? Ja, ja. Jeg tror jeg. Har du set mig? Nej. Jeg var heller ikke klar, at du var på øverste lag. Nå, du sagde det bare. Nej, jeg så det der, da det var, at jeg sagde, at vi var her. Begge to sammen, men jeg var ikke lige klar. Fik jeg dig? Ja, du gjorde det, hun kæmpe navn.
Hvorfor helt skør? Ja, det gør jeg. Jeg vender mig lige rundt og kigger på det. Jeg synes, det var slag, sjovt. Mit slag gjorde ingenting ondt mod dig, eller hvad? Jeg tror faktisk, det har reddet lidt min røv. Ej, jeg ved ikke. Det gjorde i hvert fald ikke noget ondt, nej. Fucking hell. Ej, hvor irriterende. Ej, fjolle. Jeg overvejer det... virkelig bare at hoppe ned, bare for at irritere dig igen. Jamen, man er da ikke i tvivl om, at du er sat til verden for at genere. Det synes min mor også. Jamen, det er da ikke i tvivl om. Hun ser mine videoer, så nu ved hun det. Wow. Okay, så. Ej, jeg har fucket mit liv op. Okay, hvis det er mit liv, ikke? Du ved, hvad jeg mener. Det er dit liv. TNT, PvP run, og nu er vi nede på nederste. Nej, vi er ikke. Jeg er øverst oppe. Nej, jeg faldt ned. Jeg overlevede. Jeg faldt ned. Wow. Hvordan kan du falde ned, overleve og falde ned igen? Det var fordi, at jeg landede på en blok nederst. Hvorfor var det, at du følte et behov for at slå mig ned fra øverst, i stedet for at vi er i blok? Prøv at høre, jeg slog dig ikke ned. Nej, men hvad var det, du følte for at ligesom tage mig ud, i stedet for bare at lade mig leve? Altså, jeg havde ikke gjort noget ondt mod dig. Vi kunne have levet hver for sig i hver sin ende af verden i fred. Det var det, jeg ikke ville. Jeg ville gerne kramme. Altså. Men jeg ville kramme på. Vi kunne have levet i fred og harmoni sammen. Harmoni, ikke harmoni. Harmoni. I stedet for skal du ødelægge mit liv, og senere dit eget. Hvad? Vandt jeg? Jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg vandt! Nå, okay. tusind tak, fordi jeg kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, er I mere end velkommen til at smide et like. Like! Hvis I kunne tænke jer at se andre minigames, kom med forslag, og så ses vi næste gang. Hej hej.